Jeg ved ikke, om I har prøvet at køre langsomt på cykel. Det er altså ret svært at holde balancen. Prøv lige at se det der. Lav noget larm, Hedehusene! Og det er lillebror Julian Klaas, der kører her. Wow! Og her kommer storebror. Også med langsom kørsel. Ej, han står helt stille. Gider ikke godt at lave noget larm, hvor det vildt. Wow! Hvis han gør det igen, så skriger I altså. For det er godt nok vildt. Det gør han altså! Hvor er I gode? Det er han altså også. Hold da op, han står der stadig! Og så en langsom kørsel til rigtig hurtigt. Det er meget godt klaret, det der storebror. Lav noget larm! Her kommer de igen. Lad os se, hvad de finder på den her gang. Og lige i hælene på hinanden. Ej, det sætter vi. Kofanger mod kofanger. Nå ja, selvfølgelig, det er sådan, de kører på autobahn. De er i Tyskland. Lav lige noget larm, så vi kommer kørende forbi. Her kommer de igen. Også lige i hælene på hinanden. Op igen. Lad lige noget larm på. Han kan ikke høre jer. Så får I også lige smagen af, hvor svært det egentlig er. Fordi det ser rigtig let ud. Og så kan det være, at I er lidt mere overbevist om, at I ikke skal prøve det derhjemme. Der er lige en rampe nede på enden af vejen, og det kan jeg godt lide. Ej, lad nu være. Her kommer den!